Hej, mit navn er Uffe Bosen. Siden 2013 har jeg koncentreret mig omkring afraldmaling. Jeg har startet en medlemsklub. Den første måned i hele december er gratis, hvor jeg kommer ind på forskellige teknikker og øh, forskellige muligheder inden for afrald. Både det at arbejde bodybot, i bot på tørt. Efter december, så koster det 99 om måneden. Og øh, du er helt fri til at opsige dit abonnement, når som helst. Der er ingen binding. Det er sådan, at hver måned kommer der nye videoer, som kan være til inspiration og til et videre forløb. Jeg håber, at denne lille video har vagt din interesse. Tak herfra. Uffebosen er min hjemmeside, uffebosen.dk Tak.